En lille snitte. Og ingen jokes, tak. Velkommen til receptionen, herr Chase. God fornøjelse. Tak skal du. Lederen for de alternative er ankommet. Det betyder, at alle er her. Jeg fatter ikke, jeg siger det her, men Operation Casey's sidste mission er i gang. Casey's sidste mission? Casey's sidste mission? Endnu en gang handler det hele åbenbart om dig. Godt, du begynder endelig at forstå det. Goddag alle sammen. Hej. Stort tillykke. Jeg er glad for at kunne byde jer velkommen til den sidste fest, I nogensinde kommer til. Surprise, fjolser! Det er familien Cooper. Vi er blevet narret. Kom så, Judy. Sug bare til. Puh. Når de gutter her vågner op, vil de allerede være i fængsel. Ja. Så vent. Var det det? Efter alle de missioner, vi har været på. Alt den fare, vi har været udsat for at gøre verden til et bedre sted. Og så ender det sådan her. Nogle balloner springer, og så spionkrigen over. Er det ikke en fin nok afslutning på Casey's sidste mission? Jeg siger bare, det virkede lidt for let. Skatter, det var let, fordi det var en god plan, og det virkede. Hvad er der galt med det? Ikke noget. Ingenting. Hvad? Hvad er der galt? Det er bare det, at en af bivirkningerne ved at suge al den gas er... Gas! Okay, vær stille alle sammen. Agent Beverly vil gerne lige sige noget, og hendes forfremmelse gør hende åbenbart ude af stand til at holde en tale, uden at være blevet præsenteret først. Tak skal du have, Agent Johnson. Nå, vi har gjort det, folkens. Tak til familien Cooper. Især Casey. Spionkrigen er forbi. Hvilket betyder, at vi skal skære ned. Desværre vil halvdelen af jer blive afskediget. Og lad venligst være med at bede om anbefalinger, for teknisk set, så kender I mig ikke, og jeg kender helt sikkert ikke jer. Nyd nu festlighederne! Hey, stort tillykke, Casey. Det er virkelig godt arbejde. Tak, Brady. Jeg tog fejl af ham. Han er en god fyr. Ja, nu må vi se. Er der nogen opdatering om det, vi snakkede om? Shh. Ikke foran familien Cooper. Hey, hvad tror I, de snakker om derovre? Er det ikke lige meget? Altså, jeg mener bare, masken er stadig derude. Det kunne være Beverly. Seriøst? Ja, helt seriøst. Agent Johnson rejste tvivl om hendes forfremmelse. Jamen, hvorfor stoppe der? Måske er det Judy. Det kunne godt være Judy. Nej. Eller det kunne være Brady. Jeg stoler ikke på ham over en dørtærskel, og jeg har smidt ham over adskillige. Casey, hør hvad jeg siger. Du må stoppe med at køre dig selv op over det her. Ja, du bruger bare det her som en undskyldning for ikke at tage en beslutning om college. Men masken... Han er skudt helt i sænk. Vi har alle hans våben. Vi har anholdt hans kunder. På grund af dig og din plan, så kan han ingenting. Ved I hvad? I er ret. I er helt ret. Der er ikke mere, jeg skal bekymre mig om, vel? Så jeg har taget min beslutning. Jeg vil på college. Okay, min skat. Yeah. Vær hilset, organisation. Det er på tide, jeg præsenterer mig selv. Jeg er masken. Jeg vil gerne takke jer for at udrydde mine konkurrenter. Jeg overtager deres forretninger med øjeblikkelig virkning. Hvis I synes, den anden side af de alternative var slemme, så bare vent og se. Et øjeblik. Masken nagede mig. Han ville have mig til at finde den USB-nøgle. Han ville have mig til at fange de andre. Nu er han mere magtfuld end nogensinde, og det er alt sammen min skyld. Hvor fedt. Hvordan skal jeg nu kunne tage på college?
Wow, det var vildt. Hvis du vil vide, hvad der kommer til at ske, skal du se med på Disney Channel.